Jeg forsker egentlig i at forstå, hvordan stjerner og planeter er bygget op, og i virkeligheden et forsøg på at finde ud af præcis, hvad er der derude i verdensrummet. Jeg tror, siden man første gang, eller mennesket første gang begyndte at kigge op i himlen, må man have filosoferet over, hvad det egentlig var, man kiggede på. Og man kan sige, at nu er vi der, hvor vi virkelig har udstyr til at prøve at afsløre nogle af de detaljer omkring stjernerne og planeterne. Det lyder næsten lidt som en barnedrøm, der går i opfyldelse. Det her med fascinationen af planeterne og stjernerne, går den helt tilbage til barndommen? Den går ikke tilbage helt til min allertidligste barndom. Der var jeg sådan set som mange andre drenge meget optaget af tog og biler og skibe. Men fra midt i min skolealder, så blev jeg pludselig fascineret af ting ude i rummet. Og man kan også sige, at jeg er barn af månelandingerne og fulgt bestemt også med i det. Og synes det var utrolig spændende, hvad der skete på månen, og at der nu var mennesker deroppe. Men den der fascination, den startede virkelig i den sidste del af min skoletid, hvor jeg begyndte at følge med i undersøgelserne af planeterne. Det var en tid, hvor der kom rumsonder frem til nye egne, så det var den her opdagelsesrejse, som forskellige, især amerikanske rummissioner, lavede ud i vores solsystem. Så var det den her, altså som opdagelsesrejsen, det der med at tage på rejse i planeterne, var det science fiction drømme, der tændte dig? Det var meget lidt science fiction. Det var i virkeligheden, det vigtige for mig, eller det jeg virkelig tændte på, var det her med, at vi nu så nogle helt nye verdener, og virkelig hvordan de så ud. Og jeg har aldrig nogensinde forestillet mig, at der i virkeligheden var liv ude på de planeter i vores solsystem. Så Mars, interessen for planeten Mars, var for eksempel ikke, at jeg troede måske fandt vi væsener deroppe. Det var virkelig den der i virkeligheden videnskabelige undersøgelse af, hvad er der på den her planet. Men det var det at se billeder fra nye steder, ting man aldrig nogensinde havde set før, og det overraskede mig allerede dengang, som jeg siden også er blevet rigtig mange gange i min videnskabelige karriere, at hvor forunderlig og anderledes tingene er i forhold til det, man gik og forestillede sig. Altså, vi så de første billeder fra Jupiter og Jupiters måne, det så slet ikke sådan ud, som man bare banalt havde gået og forestillet sig. Det var meget fascinerende, synes jeg. Det er tit sådan i videnskaben, at vi, når vi ikke ved så meget, så forestiller vi os egentlig bare alle de simple ting. Vi siger, at verden er nok der, den proces her er nok på den simpleste form. Og når man ikke kender noget til en måne et eller andet sted, for eksempel i solsystemet, så ligner den jo nok vores. Og det var sådan set det, man gik og troede. Det viste sig jo at være den værste antagelse, man overhovedet kunne lave, fordi vi finder vulkaner på månerne om Jupiter. Vi finder is over store områder af overfladen på mange af de måner derude. Vi ser fænomener, som ingen havde drømt om skulle finde sted på de her måner. Så blev jeg senere interesseret i stjernerne som sådan, og begyndte også i min gymnasietid at forsøge at regne lidt på, hvad det var, der var herude. Jeg var sådan meget tændt af den her mulighed for at anvende videnskabelige teknikker til at prøve at få en dybere forståelse for tingene. Du lytter til Supertanker, en podcast fra Aarhus Universitet. Var det alene sådan en teknisk, naturvidenskabelig interesse, du havde for det her, eller var der også noget, kan man sige, mere eksistentielt på spil, altså fascinationen af livets opståen, og er der liv på andre planeter? Hvordan tænkte du om de ting, da du var ung? Min fascination for naturen har altid været, at vi kan måle og undersøge. Det var virkelig en lidt nørdet tilgang til det her, fordi det handlede virkelig om, at jeg ville gerne være med til at prøve at finde ud af de her ting. Ikke jeg har haft høje tanker om, at jeg skulle gøre store opdagelser eller noget. Det var sådan set bare det spændende ved at være med i den her samlede forsøg på at forstå, lægge puslespillet for, hvordan verden er bygget op. De store spørgsmål omkring livet og baggrunden for, at der kunne være liv i universet, var på det tidspunkt meget science fiction-agtigt. Forskningen var ikke engang særlig anerkendt i, om det, vi kalder astrobiologi i dag, var
i virkeligheden bare folk, der engang imellem sad og snakkede lidt om det. Der var ikke nogen særlig seriøse undersøgelser. Og det tiltrak mig egentlig ikke, men jeg var som forskning. Men jeg var selvfølgelig meget fascineret af, som menneske, og hvad er vi egentlig de eneste? Men det har ikke drevet mig. Det er faktisk først nu her, efter jeg har været forsker en del år, at jeg virkelig er begyndt at se, at det er også noget af det, den forskning, jeg har lavet, kan føre frem til at være med til at afdække nogle af de baggrunde for at forstå, hvorfor der er liv i universet. Det, jeg synes, der er så fascinerende, også ved den forskning, jeg arbejder med lige nu, er, at vi er kommet så tæt på nu, at hvis liv ligner det, vi kender her på jorden, og findes i lidt andre miljøer, og selvfølgelig på andre steder, eller i nogle verdener, der ikke nødvendigvis fuldstændig ligner vores jord, men vi forestiller os, hvordan der så kunne være der, ja, så vil det kunne påvirke de planeter tilstrækkeligt til, at vi i hvert fald om nogle år, måske inden for 10 år eller 5 år, måske går der længere tid, men at vi vil faktisk kunne observere os frem til forholdene på de overflader i en sådan detaljeringsgrad, at vi ikke kan se selve livet, men vi kan se konsekvensen af, at der måske er liv på de her planeter. Er der et tidspunkt i din tidlige forskerkarriere, hvor du sådan oplever det man vel nogle gange kalder et heureka-moment, eller noget, hvor man tænker, nu ved jeg, det er det her, jeg skal beskæftige mig med? Var der sådan et øjeblik? Altså for det første var jeg har altid været sådan meget realistisk omkring ting, så jeg havde sådan set ikke tænkt mig, at jeg skulle være forsker. Jeg startede mit universitetsstudie med den idé, at jeg ville blive gymnasielærer. Jeg havde så forstået heldigvis, at man kunne lige så godt læse astronomi som fysik. Man blev sådan set lige så dygtig til fysikken, så kunne jeg lave de ting, jeg var optaget af. Så kunne jeg godt mærke, at nogle af de ting, jeg sad og lavede, dem var der også andre, der var lidt optaget af de folk, der gik på universitetet. Og jeg kastede mig ud i meget ambitiøse og store undersøgelser og observation af stjerner. Jeg blev sendt til Chile til observatorierne dernede og arbejdede. Opdagede jo så også, at pludselig sad jeg med unik viden. Jeg kan faktisk huske en gang, jeg havde... Man analyserer sine målinger uden at se, hvad der egentlig sker. Man beregner og beregner. Så en eller anden dag, så trykker man på en knap og siger, nu viser jeg et graf over det, jeg har fundet. Og jeg havde let efter stjerner, der skulle variere i lysstyrke, fordi det var de stjerner, der ville kunne fortælle mig noget om, hvordan stjerner er bygget op. Og jeg havde lang tid bare set stjerner, der var uden variation. Det var konstant lysstyrke, og dem var jeg vant til at lede igennem. Så lige pludselig en dag, så var der så med nogen, der varierede. Jeg lidt først efter, at det måtte være en fejl, det her, fordi sådan skulle de jo ikke se ud. Sådan så alle de andre i hvert fald ikke ud. Pludselig sad jeg og vidste, at jeg var den første, der så, at de her specielle stjerner, de faktisk varierede i lysstyrke. Og det var selvfølgelig det øjeblik, hvor man så siger, jamen, det er jo egentlig det her handler om. Nu har jeg opdaget en ny side af et system, som jeg så kan bruge til at prøve at forstå dybere sider af naturen. Og i forbindelse med de ting, den vejleder, jeg så havde kommet der og sat sig ned ved siden af mig, Søren Fransen, som var min vejleder, og han satte sig så, og så sagde han, har du egentlig tænkt på, hvad du vil, når du nu her snart afleverer dit speciale og er færdig? Så sagde jeg jo så, jamen jeg har hele tiden planlagt, jeg vil være gymnasielærer. Og så sagde han, jeg synes faktisk, du skulle overveje, om du ikke skulle... arbejde lidt mere med forskning, og vi har faktisk en ny kikker, det er et nyt teleskop nede på de kanariske øer, hvor der er mulighed for, at unge forskere kan komme ned og arbejde. Men det ikke var noget, jeg ville overveje. Og det, jeg har slet ikke set mig selv på den måde, det var, så var ham, der skubbede mig hen i det, og da jeg så pludselig kom til at tænke over det, det var da helt klart, det var selvfølgelig var det, jeg skulle lave. Havde du nogen selvtvivl på, om du var forsker egnet på det tidspunkt? Jeg var meget overbevist om, at jeg kunne lave forskning, og jeg sad og lavede det, og de forskere, der gik rundt om mig, var meget interesserede i de ting, jeg beskæftigede mig med, så jeg kunne sagtens mærke, at det her det var interessant, og også var noget, der,
der havde forskningsrelevans og en standard, som var, så jeg tvivlede heller ikke på, at de ting, jeg lavede, var rigtige. Min vejleder gav mig meget frihed til at tænke, og det kunne jeg selvfølgelig godt mærke også, fordi jeg sådan set havde nogle gode idéer. Men det var bare mentalt, jeg havde simpelthen ikke tænkt på, at det også kunne være mig, der skulle forske. Så man kan sige, at jeg blev headhunted lidt til det her, fordi nogen omkring mig så, at jeg måske havde et potentiale. Og det tænker jeg egentlig tit over nu også, når jeg går med unge forskere, at vi siger tit til dem, at de skal være gode til at fortælle, hvad de vil, og at nogen er gode til at stille sig op og sige, jeg vil gerne være forsker. Men der kan også godt være, at der var nogen, der sad rundt omkring, som vi skulle skubbe i gang. Fordi det billede, de har af sig selv, og det billede, jeg havde af mig selv, måske ikke egentlig stemmer overens. Fordi det er, jeg kendte ingen der havde, i min familie, der havde været forsker. Så hvordan var det egentlig? Hvordan fandt man ud af, at det var det, man skulle lave? Du lytter til Supertanker, en podcast fra Aarhus Universitet. Det at være forsker på et dansk universitet, det indebærer jo også, at man skal undervise. Og jeg ved, at du flere gange er blevet kåret som årets underviser her på fysik og astronomi. Hvad betyder det for dig at undervise? Undervisning er fantastisk spændende. Og det er en motiverende faktor for mig at undervise. Det er selvfølgelig ikke ligegyldigt, hvad man underviser i, og jeg er så heldig, at mange af de kurser, jeg underviser i, er forskningsrelateret. Så det er ikke redskabsfagene, det er de kurser, hvor vi sådan prøver at se ud, og jeg prøver at i min undervisning selvfølgelig at tilrettelægge det sådan, at den fascination, som jeg har for det her, det er den, jeg bringer videre. For mig er undervisning jo, hvor jeg skal tænde gnisten i de studerendes hoved og få dem til at se, hvad er det, vi skal arbejde med, og hvilke ting er væsentlige. Og så selvfølgelig også sikre, at de kommer ud med de kompetencer, som jo er vigtige for, at de både kan blive forskere og undervisere og gå i industrien, hvad vi nu uddanner folk til. Så jeg har ikke sådan en plan om, at skal ændre verden i min undervisning, men det er faktisk det at stå i klasseværelset, stå til forelæsningen, diskutere med de studerende, sidde og vejlede dem. Det er det, der virkelig er rigtig interessant, fordi så samarbejder man med en person, der er i gang med at udvikle sig til at forske eller undervise, eller hvad de nu kommer til at skulle bruge det til. Men er der plads til i moderne undervisning på et universitet at undre sig og sammen finde ud af noget, eller er det noget med at fylde på, så at sige? Jeg oplever heldigvis, at hvis vi føler os begrænset i den undervisning, vi kan levere, så er det mange gange noget, der bare foregår i vores eget hoved, for der er rigtig meget plads, hvis vi offrer ressourcerne. Det kræver selvfølgelig ressourcer, og hvis vi vil det, så rummer den struktur, som undervisning på universitet har bestemt mulighed for at undres og fascineres. Og det er jo i virkeligheden den nemmeste undervisning at lave, når man finder de ting, som man selv er fascineret af, og man prøver at bringe dem videre, fordi det er altså nemmere at have en gruppe studerende med, som alle sammen brænder efter og også komme videre. Og derfor bruger jeg også i høj grad ikke standardopgaver i de kurser, som jeg i hvert fald lægger mest vægt på at undervise i. Der bruger vi forskningsresultater på et niveau, hvor de selv er med til at i kurserne at lave forskning. Og det gør også, at de bruger næsten alt for meget tid en gang imellem. Altså jeg får tit klager fra mine medundervisere over, at når de har det her kursus sammen med mig, et af mine kurser, jeg har sådan et kursus, hvor vi analyserer data, så laver de ikke så meget i de andre fag, fordi det er så spændende at komme videre med det her og prøve at finde ting. Og jeg giver dem målinger, uden at fortælle dem, hvad der er i dem, hvor vi finder nye planeter. Vi kender dem så i forvejen, men det gør de studerende ikke, hvor de leder efter egenskaber ved stjerner ved selv at se dem. Og lige præcis det med, at jeg også første gang på et tidspunkt så resultaterne foran mig, det var der, jeg ligesom opdagede, hov, det er det, forskning handler om. Her er nogle målinger, som viser noget. Og det er ikke en, der har fortalt mig, hvad jeg skal kigge på. Jeg har selv set det. Jeg selv opdagede, at der var noget specielt her. Det er det, jeg godt vil lægge ind også i noget af den undervisning, jeg laver. Du er også en hyppig foredragsholder i alle mulige andre sammenhænge. Du er ude og holde over 50 foredrag om året. Hvad betyder det for dig at formidle
astronomividen og forskning til lægmand? Altså, astronomi har den egenskab, eller er indbygget i sig, at det faktisk ikke er så svært at fortælle om de ting, vi har opdaget. Hvis det nu var kvantefysik, jeg havde forsket i, så er der også folk, der er så dygtige, at de er i stand til at formidle det til offentlige foredrag. Men tasken for at egentlig forstå, hvad man snakker om, er selvfølgelig langt højere, end hvis vi kan vise billeder, og vi faktisk kan se tingene, og vi kan snakke om, og vi kan relatere til objekter, vi kender, og erfaringer, vi har. Og det, jeg oplever ved formidling, og den glæde, jeg har ved formidling, opstår selvfølgelig af, at det, jeg brænder for, det, jeg finder fascinerende, det oplever jeg, at tilhørende også bliver fascineret af. Nu har jeg heller ikke nogen højere mission om, at jeg skulle ændre vores allesammens opfattelse af naturvidenskab, og det, jeg har heller ikke sådan en dagsorden for min formidling. Jeg kan bare godt lide det. Jeg elsker at stå og fortælle om de ting, og diskutere med, om det er pensionistforeningen, eller om det er en skoleklasse. Det er sådan set ikke... Jo, det er vigtigt, fordi det er forskellige grupper, men det er lige fascinerende. Det er simpelthen historiefortællinger fra om verdensrummet og vise billeder. Jeg har for længst opgivet ideen om, at jeg havde noget bestemt, jeg ville fortælle, for eksempel min forskning. Hvis min forskning kan bruges i fortællingen, så bruger jeg det, men hvis det er så kompliceret, at jeg alligevel ikke ender med at kunne bidrage med noget ny forståelse af naturen, så vælger jeg noget, der er nemmere at forstå. Og jeg bruger meget grundlæggende egenskaber ved universet, i stedet for de specifikke opdagelser, vi lige har lavet. Men så er det nemt at knytte til, når man snakker generelt om stjerner og planeter, og så sige, jamen forresten i sidste uge, der opdagede vi egentlig den her nye planet her. Nu vil jeg lige fortælle lidt om, hvad det egentlig er, vi har fundet ud af med den. Og så kommer man jo i dialog. Jeg oplever også, at fascinationen udløser i høj grad fra tilhørendes side i høj grad spørgsmål og diskussioner, og det er jo meget almen menneskelige ting, vi i virkeligheden berører, og mange føler selvfølgelig også, fordi jeg nogle gange kommer og måske vælter rundt på, hvad de gik og egentlig forestillede sig, de får nye forståelser af, hvad universet er for noget, at de egentlig bliver berørt i deres forståelse af, hvem de selv er. Nogen næsten provokeret, og det er jo i virkeligheden både fantastisk spændende og også meget interessant at så diskutere, jamen hvorfor hvad er det, vi har opdaget, og hvad er det, det betyder for os? Har du nogensinde oplevet modstand mod din forskning og det, du siger? Og hvad er det, folk siger så, hvis der er en modstand? Jamen folk, de siger, det er simpelthen i modstrid, men det kan ikke passe det her. Eller påstår du så virkelig, at jeg er det og det? Og det er klart, at eksistentielle spørgsmål, som man føler udfordret, så bliver man selvfølgelig ramt på næsten sin person, og derfor har man lyst til at protestere. Og det synes jeg i virkeligheden er fint. Jeg har ikke noget imod at nemlig så også fortælle folk, jamen er du nu i virkeligheden så bange for det her svar, er det i virkeligheden ikke bare meget mere fascinerende? Tænk, at naturen er så fascinerende på det her punkt. Og at man måske kan blive berørt af, at vi står og taler om, hvad der skete sekunder efter Big Bang. Jamen, det er jo egentlig bare udvikling af naturen. Tingene går fra en proces til en anden, og om vi bare går langt tilbage, det bliver jo ikke nødvendigvis anderledes i opfattelsen af, hvem vi er. Der er jo ingen, der provokerer der og opdager det træ, det vokser ude ude i skoven. Men det er jo også bare udvikling, hvor tingene processeres fra en tilstand til en anden. Og jeg elsker, når folk i virkeligheden bliver berørt af det, jeg siger, fordi så har jeg jo da i hvert fald bidraget med noget. Jeg skal selvfølgelig ikke meningen, jeg skal få nogen til at blive rigtig ulykkelige over at nogle forskere påstår det her. Fordi det er i virkeligheden min overordnede historie, min overordnede fortælling er, at vi lever i et utroligt fascinerende og spændende og dynamisk univers. Og vi mennesker passer fint til det. Altså, vi er placeret her, og den måde, vi nu ser ud, er selvfølgelig styret af alle de her fantastiske processer, der er ledt op til, at der til sidst var noget, der hed mennesker her på jorden. Og derfor tager jeg også tit rollen på mig og prøver at fortælle om, jamen, hvor kommer stoffet fra? Altså at fortælle om supernova og eksploderende stjerner og stoffets omdannelse, som til sidst ender i den her skive af materiale, der så bliver til sol og jorden og til sidst til dig og mig.
Jeg plejer også at sige til folk, at hvis de synes, det lyder ikke så fascinerende, så tænk på, at de i virkeligheden er stjernestøv. Altså, det er der, de kommer af. Det er da en dejlig tanke. Du får det også til at lyde som om, at du faktisk har dit eget lille sådan dannelsesprojekt, og du gerne vil være med til at give noget naturvidenskabelig dannelse til danskerne. Det tror jeg i virkeligheden er meget rigtigt, ja. Og nu siger jeg, at jeg bare er fascineret og står og fortæller, men det er klart, at jeg vil gerne bidrage med, at naturvidenskaben i kulturen også er vigtig. Altså, kultur handler ikke om at bare sætte sig ned og tænke. Det handler også om at forholde sig til den omverden, vi er en del af, og i fysisk forstand. Og hvordan hænger vi sammen? Så det er en meget stor, for mig er naturvidenskabens måde at tænke på, naturvidenskabens forklaringer og historier er helt fundamentale for vores kultur. Og den historie, synes jeg, er meget ambitiøst, alle egentlig bør kende til, fordi den er så fascinerende. Og jeg synes nok også, at jeg forstår meget mere af mig selv på et eller andet niveau ved også at have den her ting med. Jeg kan selvfølgelig ikke forstå, hvorfor sådan jeg tænker så mærkeligt, og hvorfor jeg går rundt og gør de ting, jeg gør, fordi det har jeg sådan set ikke nogen dyb naturvidenskabelig forklaring på i detaljen, men de overordnede rammer for, hvem vi er og hvor vi er. Det er naturvidenskaben, der kan fortælle en del af den historie.